Jeg hedder Simon, og jeg er projektingeniør ved ProAutomatic. Det består jo både af de mindste små gruppetavler i en helt almindelig husforstaltning til de helt store projekter, hvor der virkelig er noget med stor kommunikation og stor kompleksitet i. Altså spændvidden på den faglige viden på kontoret, den er jo enorm, og det er den også ude ved montørerne derude. Og det, der gør det spændende, det er jo, at du kan jo både spare på det fysiske, men også på den tekniske viden, vi har herinde. Så er det jo fedt at have en del af den grønne omstilling. Det er fedt at lave til tavler til vindmølleparker, eller solceller, eller ladestationer, og hvad vil jeg lave. Der er altid et eller andet nyt, man kan blive klogere på, eller lære af, eller lære fra sig. Det kan jeg godt lide, så især udviklingen af mig selv og af de folk, man er omkring sig. Det er noget af det, der driver mig. Især når man kommer ind, tager det stort set ingen tid om at føle sig velkommen og føle, at man kan komme med alle spørgsmål, man har, og man bliver hurtigt en del af det hele. Så stemningen den er meget tæt, også som et tæt hold. Det at have en dansk og lokal produktion, det gør jo så også, at uanset hvad udfordringer jeg har, så tidligt i stadiet kan man fange det. Samtidig så giver det så også en fleksibilitet i både produktionen og i leveringen af vores tavler, som gør det en smule unikt. Der er jo ikke langt fra ord til handling. Der er jo ikke andet, jeg vender mig rundt på kontoret bag mig og går ind og tager en snak om noget, som enten bylder i hovedet, eller noget, som der måske har været en løsning på, og en, der også har været erfaren. Og det gør også, tror jeg, at alle bidrager lidt mere, når man ser, at alle bærer et læst. Så der er jo noget dybde autenticitet i at have en ejerledet virksomhed, som man ikke rigtig får andre steder. Det, som mange firmaer stræber efter, altså den der holdånd og være fælles som en ting, det er der mange, der siger, de har, men hos Pro er første gang, jeg rent faktisk har følt, at alle har den samme holdånd. Så på en måde så er man tættere på fælles mål, som er svært at finde andre steder.